Ja, gutter. Vi løber rigtig, rigtig godt efter. Det han sagde inden med, at vi ikke havde prøvet at møde modstanderne. I forhold til det her, det er måske rigtig nok. Det eneste, der hvor jeg ser, at de er farlige, det er på de der omstillinger. Er I med på det?